hvad en bil værd? Det afhænger af øjet, der ser. Nogle ser en brugt bil, andre ser en ny bil og nye oplevelser. Hos Bjarne Nielsen mangler vi lige nu brugte biler, og vi kender kunderne, som vil købe din bil. Kig ind og få en ekstra skarp pris, når du bytter til en ny. Find dit Bjarne Nielsen bilhus på www.bn.dk.